når mor passer barn. Ja. Sådan her. Når far passer barn, så er der lidt mere... Ja, det ser i hvert fald ikke så grimt ud. Du minder meget om din storebror. Ham kaldte vi for sovsegrisen, og nogle gange kaldte vi ham for smørgrisen. Kan du ikke også se, Julie? Det kan man ikke høre i videoen, når du ryster på hovedet. Det er fandme hver gang. Jeg har så dårlige skuespillere og folk at arbejde med her. Luna, du er en stjerne. Du leverer virkelig varen, og du bliver bare ved. Oj! Oj! Vi kan kalde det her afsnit for børnepasseren, for sovs og kartofler. Ja, der er ikke mad, der er til. Er det god mad? Ja. Kan du godt lide sovs? Kan du godt lide mors sovs? Kan du godt lide fars sovs? Det var meget sødt. Luna, kan du ikke tage... Du kan tage hele kronen, du gør. Skal vi lige hurtigt se søsteren? Oh yeah!